Jeps, jeg vil gerne vise beviset for kosinusrelationerne, og jeg starter lige med at skrive sætningen op, som hedder C i n er lige med A i n plus B i n minus 2AB gange cosinus til C. Og før jeg kan bevise kosinusrelationerne, så bliver jeg nødt til at lave en vilkårlig trekant, som jeg kalder A, B og C. Jeg indtegner sidelængderne, som er C og A, og det her stykke, som tilsammen hedder B. I det, jeg så laver en højde i min trekant, så får jeg to retvinklede trekanter. D skiller så min trekant her, så jeg har to hovedstækkende kateter, hvor den ene hedder x, og den anden hedder b minus x. Og det er simpelthen hele b-stykket minus x, som er herovre. Jeg har nu to trekanter, og via Pythagoras, der kan jeg så udtrykke h i anden. Først i den ene trekant, som hedder a, b, d, og i den anden trekant, som hedder b, c, d. Nu vil jeg så skrive de to udtryk. Jeg starter med den ene trekant, som hedder h i anden, som er, hypotenusen i anden, minus kateten i anden, som er b minus x i anden. Så har jeg min anden trekant her på den anden side, hvor jeg så igen tager hypotenusen i anden og trækker den hovedstækkende katete i anden fra. Nu har jeg så de her to udtryk, som jeg skal sætte lig med hinanden, fordi højden i de to trekanter må være ens. Så vi siger c i anden minus b minus x i anden, som er lig med a i anden minus x i anden. Nu skal jeg så have det her led over på den anden side af lighedstegnet, og det gør jeg så ved at lægge det til, så jeg skriver c i anden lig med a i anden minus x i anden plus b minus x i anden. Via anden kvadratsætning kan jeg så opløse parentesen her. Og det gør jeg lige ved at skrive c i anden lige med a i anden minus x i anden plus b i anden plus x i anden minus det dobbelte produkt. Bang! Nu skal jeg så have erstattet mit x i det her led med a gange cosinus til c, og det kan jeg gøre via sætningen for cosinus, som hedder cosinus til c, som er lige med x over a. Og vores x over a, det er så vores hovedstækkende katete, divideret med vores hypotenuse i den her trekant, fordi at det er vinklen c her. Og det her, det er så det samme som at sige x er lige med a gange cosinus til c. Og på den her måde har jeg så erstattet mit x her med a gange cosinus til c. Så nu får jeg egentlig min oprindelige sætning, som lyder c i anden lige med a i anden plus b i anden minus 2ab gange cosinus til c. Okay, jeg vil gerne bevise arealformlerne, og sætningen for arealformlerne, det er t lige med en halv gange a gange b gange sinus til c. Og for at vi kan bevise arealformen, så skal vi have en vilkårlig trekant her, og den kalder vi så a, b, c. Og så sidelængden C, B. Og så for at bevise arealformen, så skal vi også bruge en højde, og den indtegner vi ned her. Så har vi en højde der, og så har vi så en retvinklet trekant, og vi tager så udgangspunkt i trekant B, D, C. Og når vi har med en vilkårlig trekant at gøre, så gælder denne her formel, som er t lige med en halv gange højden, som vi har her, gange grundlinjen, som så er b. Så det kan vi lige sætte ind i formlen. En halv gange højden gange b, som er vores grundlinje. Og når vi så har med en retvinklet trekant at gøre, så skal vi benytte os af denne her formel, som er sinus til v
lige med den modstående katete over hypotenusen. Og da vi gerne vil bevise sinus til C, så skriver vi sinus til C lige med den modstående katete, som er vores H, over vores hypotenuse, som er A. Og nu vil vi så gerne isolere H, og det gør vi så ved at gange med A på begge sider af lighedstegnet. Så kan man så sige, at sinus til C gange A lige med H over A gange A. Så kan vi så se, at A og A går ud med hinanden, og så har vi så sinus til C gange A lige med H tilbage. Og nu har vi så fundet ud af, at sinus til C gange A, det er et andet udtryk for H, så det skal vi have ind i vores arealformel her, så det skal vi have byttet det her ud med H. Og så sætter vi så ind i vores formel, som hedder T lige med en halv gange sinus til C gange A gange B. Og når vi har med gange at gøre, så er det lige meget, hvordan rækkefølgen er. Men her har vi så sætningen bevist. Yes. Så vil jeg gerne bevise sinusrelationerne. Og sætningen for sinusrelationerne, det er sinus til store A over lille a er lige med sinus til store B over lille b er lige med sinus til store C over lille c. Og så vil vi så gerne tage udgangspunkt i arealformlerne, jeg lige bevist før. Så derfor så skriver vi en halv gange a gange b gange sinus til c, og så skal vi have fat i vores b. Skriver vi lige med en halv gange a gange c gange sinus til b er lige med, så skal vi have fat i vores store a. Så hedder det en halv gange b gange c gange sinus til store a. Og så fordi vi har ikke noget med en halv i vores sætning her, som vi gerne vil bevise, så derfor så skal vi gange med 2 på alle led. Og så kan vi så se, at når man ganger 2 med en halv, så giver det 1. Og man kan ikke gange 1 med a, fordi det giver stadigvæk a. Så derfor så går det her så ud med hinanden. Og så kommer det så til at stå a gange b gange sinus til c lige med a gange c gange sinus til b er lige med b gange c gange sinus til a. Og nu ligner vores sætning mere og mere, men vi kan godt reducere den, og det kan vi gøre ved at dividere med a, b, c på alle led. Så det kommer til at se sådan her ud. Og så kan vi så se, at her der går A og B ud med hinanden, og her går A og C ud med hinanden, og B og C ud med hinanden. Og så har vi så sinus til C over lille c, lige med sinus til B over lille b, lige med sinus til A over lille a tilbage. Og der har vi beviset,